Okay. Kun på 61. Jeg mener op. Prøv at se her, hvad? Prøv at se, hvor forskelligt. Det her det er en Jensen, og det her det er en Nielsen. Vi står her i Vejle, og vi har lige fisket slynget rundt her i det nye vådområdeprojekt, som vi lavede for 3 år siden hernede. Og formålet var at se, om nogle af de her mange havre, som hvert år trækker op i Vejle, om de har taget strækningen til sig. Fordi vi har virkelig forsøgt på bedste evne at gøre os umage med at lave det godt for de her havre. Og havren siger i hvert fald, yes, det var fedt, fordi prøv at se her. Lækker hundfisk her. Vild fisk, som åen selv har produceret. Jeg tror han er, eller hun, er 4 kilo eller noget i den stil. De bliver sgu ikke ret meget smukkere. Og det er lidt sjovt, det er faktisk, at når vi laver de her vådområdeprojekter, jamen så fjerner vi selvfølgelig kvælstoffen fra overskudsproduktion på markerne, som så ikke havner i Vejle Fjord. Og netop hende her, hun kommer lige ud fra Vejle Fjord her i løbet af sommeren, hvor hun har vokset stor tyk til det, hun er her. Men hun kommer faktisk fra åen af, ude på de her grusstryg herude. Der har hun vokset op, og hun er nu kommet tilbage for at lægge de æg, som skal danne baggrunden for de kommende generationer. Hendes storsøster, hun er her. Hun er da også meget lækker. Flotte fisk. I sådan en her er der måske, det ved jeg ikke, 8.000 æg. Det giver i bedste fald 8.000 små havrede unger her til foråret, til april, når de kommer op af gruset igen. Men altså fedt, at det kan lade sig gøre, fordi vi i samarbejde med Ådalens lodsejere og sportsfiskerne, som står hernede bagved, har formået at løfte Vejle fra næsten ingenting til det her, vi står med i dag, hvor vi fangede 20, så måske 10 mere på de her 300 meter. Så fedt. Men hun skal jo ikke stå hernede, hun skal ud og gøre det, hun nu er kommet op i åen for, nemlig at lægge æg i hovedet. Så vi tager hende, så sætter vi hende ud igen sammen med de andre.